Hej og velkommen til den her podcast, Kreanits strikkepodcast. Mit navn det er Amalie, og det er mig, der herinde snakker om garn og strik og hvad der ellers lige rører sig i min uldne verden. Det er blevet oktober, og det er begyndt at blive rigtig koldt udenfor. Lige nu er det søndag, og vi har en rigtig dejlig efterårsdag i dag med blå himmel, solen skinner, men det er koldt. Og det gav mig virkelig meget lyst til at optage det her afsnit. Det er sådan, at jeg har taget den her smukke røde sweater på, som hedder The Classic af SBS Tricot, tror jeg. Det er ikke SBS Tricot. Den hedder i hvert fald The Classic. Og opskriften er fundet på Ravelry. Jeg har strikket den i en tråd lammeuld fra Ghana i den her smukke røde farve, og en tråd mohair, som jeg ikke kan huske navnet på. Men den er mega blød og lækker, og perfekt til det her vejr. Jeg har lavet lidt om i opskriften, tror jeg. Jeg har i hvert fald ikke taget ind til ærmerne. Jeg har bare lavet dem være, der er rib sådan et her stykke, men jeg har bare lavet dem være vige, fordi det kan jeg godt lide. Og så går den sådan til hoftebenet, og så er det en lille slis. Og jeg har brugt alt det garn, jeg havde fra Ghana. Måske 4 fed, tror jeg. Hvis jeg husker rigtigt, så hedder garnet Nobilis. Men det er i hvert fald en mega lækker kvalitet, og den er simpelthen så blød. Jeg har ikke haft den i en sæson, hvor det har været koldt. Så det er første sæson, jeg bruger den, hvor det er koldt udenfor, og jeg kan bare sige, at jeg kommer ikke til at tage den af. Modellen er mega god, og garnkvaliteten er også mega god. Skål. Ja. Men det er altså den, jeg har på. Det er noget tid siden, at jeg lavede en video, og det er nok fordi, at jeg har kæmpet med Cocoon Cardi, eller Cardi Cocoon af Anne Wenzel. Og der var min hårklip. Den var blevet væk, eller den lå i min strikketaske. Og når jeg siger kæmpet med den, så er det bare, det tager bare 100 år at lave den her. Det er blevet min nye evighedssweater, som ikke er en sweater, men en evighedscardigan. Og jeg har snakket om den før. Nu snakker jeg lige om den igen. Den er strikket i en tråd af det her Saga fra Filcolana, som også er lammeuld, som jo bare er hamrende blødt, i farven 950. Og så har jeg en tråd kitsilk fra Drops i en hvid i en farve 1, og så en til tråd kitsilk i grå i farve nummer 44. Så den er altså strikket i 3 tråde på en pind 5. Og jeg er nået et sted, hvor at jeg tænker, at længden er okay. Der skal selvfølgelig lige rib på. Men så blev jeg lige pludselig i tvivl, om jeg havde garn nok, selvom jeg egentlig har købt det, der står i opskriften. Men jeg er lidt i tvivl, om jeg har smidt en af garnnøglerne væk. For jeg kan se, at jeg har kun 1 grå tilbage, men 2 hvide garnnøgler af mohairen. Så jeg tror måske, at jeg har kommet til at smide en grå garnnøgle væk. Og ligesom en cardigan, jeg lavede, hvis du har fulgt med herinde, så havde jeg lavet en cardigan. Jeg har lige lavet en cardigan i sådan noget garn fra Bella. Nej, garn fra Pamil, der hedder Bella, i sådan hvid. Og der troede jeg ikke, jeg havde garn nok, men det er fordi, jeg havde smidt et nøgle væk.
Jeg har smidt en nøgle bag ved vores skab, fordi jeg har så meget garn, så noget af garnet bliver nødt til at ligge oven på vores skab. Og så på en eller anden måde, selvom det er pakket ind, så på en eller anden måde, så er det faldet ud af kassen og om bag skabet. Det er også lige meget. Det er en helt anden historie. Min pointe er bare, at ja, jeg tror altså, jeg kommer til at smide det her væk i gåseøjne. Det ligger nok et eller andet sted i mit garnlager, som enten er i min garnkommode, eller min garnkasse på gulvet, eller min garnkasse op på skabet. Så jeg må lige kigge efter. Men i så fald, så har jeg strikket længden, som jeg tænker vil være god på nær ribben. Og så har jeg strikket et ærme færdigt her. Og jeg har strikket den her drejede rib 1 cm længere ind i opskriften. Og så fandt jeg ud af, at jeg strikkede for langt. Og så tænker jeg, at jeg gad ikke pille det op. Og længden passer fint. Jeg håber ikke, at den vokser for meget i vask. For jeg kan godt, altså nu har jeg strikket ærmet sådan cirka måske hertil. Og det synes jeg er perfekt. Fordi i den anden cardigan, jeg lavede, der strikkede jeg ærmerne så lange, at de i vask voksede endnu mere. Nej, jeg strikkede det, så de passede, så i vask, så voksede garnet alt for meget. Så nu bliver jeg nødt til sådan at rulle det op. Jeg skal lige have fundet en løsning på. Måske at folde ærmet ind sådan her, og lige sy den fast. Hvis jeg gør det, så kan jeg lige vise det i næste video, hvad jeg lige har besluttet mig for i forhold til det. Fordi cardiganen ligger inde på cardiganen ligger inde på soveværelset, hvor Levi han lige ligger og sover. Så. Men den er lukket af i bare almindelig havluk, og jeg synes egentlig, det ser fint ud, når det er i det her drejede rib. Og jeg laver jo drejet vrang på sådan en meget nem måde, så det her gik jo enormt hurtigt, fordi drejet ret er jo nemt nok at strikke, så det var kun den drejede vrang, der ville tage tid. Og hvis du er i tvivl om, hvordan du gør, så tror jeg nok, jeg har lavet en video inde på Instagram om det. Ja. Mit hoved lige for tiden i forhold til det her med strik og sådan noget. Jeg synes, jeg har bare så meget at sådan holde styr på at se til, så det her med strik. Tidligere der var jeg meget sådan organiseret med alt, men lige nu i den her periode i mit liv, der tror jeg bare, at jeg sådan har sådan sagt, nu strikker jeg kun, fordi jeg har lyst til at strikke. Jeg skal ikke holde styr på noget, hvis jeg ikke har lyst til det. Jeg optager de her afsnit, når jeg har lyst. Jeg forbereder ikke noget. Jeg snakker bare. Og så gør jeg det bare, ligesom jeg godt kunne tænke mig. Og hvis du godt kan lide det, så ser du jo med herinde. Og hvis du ikke kan lide det, så gør du jo ikke. Men jeg ved, at du ser med. Så tusind tak, fordi du gør det. Men den er bare lukket af almindeligt, og man tager ligesom ind til ribben, så den går sådan lidt indad, hvilket er rigtig godt. Men den går jo ikke så meget ind, så at den sidder tæt omkring håndledet, og det kan jeg godt lide, for jeg bryder mig ikke så meget om sweatre, der sidder tæt omkring mit håndled. Nok mest fordi følelsen af, når jeg tager en sweater på, så kan jeg ikke lide, at jeg sådan skal mase min hånd igennem ærmet. Og jeg tænkte faktisk det samme med en anden sweater, jeg har, hvor at når jeg tager den over hovedet, så altså en anden sweater, jeg strikker, når jeg tager den over hovedet, så har jeg lukket lidt for stramt af, så det er sådan lidt irriterende at tage den op over hovedet. Og det gør faktisk så meget, at jeg ikke har lyst til at tage den på, så jeg ikke går så meget med den. Men når jeg har den på, så synes jeg, at den er mega god at have på, og dejlig varm. Men følelsen af at tage noget på, betyder åbenbart også rigtig meget for mig. Følelsen af at tage det på, betyder åbenbart også rigtig meget for mig. Ikke bare at have det på, men at tage det på. Lad mig lige vide, om du har det på samme måde, eller om jeg er den eneste. Det er jeg nok ikke. Men ja, nu er jeg gået i gang med andet ærme, og jeg er ikke nået så langt. Men jeg kæmper lidt med det. Jeg har fundet ud af, at jeg er virkelig dårlig til at strikke opskrifter, hvor at garnfarven, garnvalget er det samme som original, eller det, der står i opskriften. Så jeg ved præcis, hvordan den kommer til at se ud, når jeg er færdig.
det er åbenbart meget demotiverende for mig. Jeg kan godt lide at vælge et helt andet garntype i en helt anden farve, fordi at så er jeg spændt på at se, hvordan resultatet bliver. Ja. Så det skal jeg altså lige huske til, når jeg slår op til noget nyt. Udfordre mig selv lidt på farver og garnkvaliteter. Ligesom jeg egentlig plejer at gøre. Det var bare fordi, at jeg sådan, ved den her kan jeg huske, at jeg sådan tænkte, jeg har brug for noget, hvor jeg ikke skal tænke. Jeg skal bare vide præcis, hvad jeg skal strikke. Men det gør så bare nu, at jeg 1,5 år efter tænker, det skulle jeg så ikke have gjort. Men til gengæld så glæder jeg mig jo mega meget til, at den er færdig, fordi der er en grund til, at jeg har slået op til den. Det er fordi, jeg netop gerne vil have præcis den version, som jeg så i opskriften. Men jeg kan se en ende. Jeg synes jo, ærmerne går mega hurtigt. Det har tog nogle dage at lave. Men det er det der med at finde det frem og begynde at strikke på det. Det udfordrer mig lidt. Den nye evighedscardigan. Nå. Jeg tror faktisk lige, jeg sætter det her hår op. Klemme her. Så. Det kan jeg meget godt lide. Så er jeg heller ikke nervøs for, om håret rammer den her mikrofon, som så skrætter helt vildt. Men den her klemme skal selvfølgelig sidde fast. Her, når jeg er færdig med at optage og lige han sove, så skal vi lige forbi Silvan og købe noget brænde. Så skal vi hjem til et vennepar og deres 2 børn, hvor at vi skal lave bål og lave snobrød. Så det glæder jeg mig mega meget til. Men inden der, så tænker jeg, jeg kan lige lave et afsnit. Nå, det var lige sådan, hvad jeg er i gang med faktisk. Og vi fortsætter ikke af den sti. Det her, det er som sagt, så er det jo sådan, at jeg jo bare optager. Uden at forberede. Så nu går vi lige til det, jeg er færdig med. Og det første, jeg skal huske at snakke om, det var faktisk også færdig med sidste gang. Men jeg har ikke lige fået sat en video ind af det. Og det er fordi, det hænger inde i soveværelset. Det er en uro, som er hæklet, og jeg har vist nogle af dyrene frem før her på podcasten, men jeg vil lige vise den færdige uro, så jeg sætter lige en video ind af det. Men det er, som sagt, en uro, som hænger over puslebordet, og der er en abe og en frø og en panda og en løve. Og jeg er så glad for, at jeg har lavet den. Jeg synes, den er mega sød at se på, og så er det bare dejligt at kunne sige sådan, hvad er det? Det er en løve. Hvad siger den? Den siger bare, hvad er det? Det er en abe. Hvad siger den? Den siger, Men jeg havde bare ikke lige fået den vist. Så nu viser den hende. Og det er fra en bog, jeg fik på vores bryllupsdag af mine forældre, som er sådan en hæklebog, der var i Netto, som jeg også har vist på et tidligere afsnit. Så er jeg også blevet færdig med sådan dække til vores spisebordsstole. Jeg har kun lavet et dog, fordi det er den stol, jeg altid sidder på. Og det er fordi, at vores stole er rigtig slidt, og de er lavet af træ. Det er også den, jeg sidder på nu. Det kan godt sådan krasse lidt i ens bukser, når man sætter sig på den, så jeg havde brug for noget, der kunne beskytte mit tøj. Og det er hæklet bedstemor firkanter i blomster, som jeg har hæklet, og så har jeg hæklet dem sammen. Og så har jeg prøvet at hækle en kant rundt om. Det er ikke helt symmetrisk, men det gør ikke så meget, fordi det skal bare fungere, og den fungerer så fint. Så den er også færdig, som jeg lige vil vise. Så er jeg færdig med noget mere. Jeg er nemlig færdig med en gave til min venindes søn i en hipsterhue i størrelse barn i den her flotte grønne farve, som er originalgarnet Sandnes Sunday, i den her grønne. Jeg købte den i en
garnforretning i Lemvig, som hedder Mosters Stoffer. Og det var de sidste nøgler, der var tilbage, så jeg ved ikke, om hun får flere i den indfarvning. Og jeg har altså ikke lige farvekoden nu. Men det er sådan en fin grøn en, der er sådan lidt kold i tonen. Og han har grønne øjne, eller i hvert fald lyse øjne, og sådan kold hudtone. Så der passer den her kolde grønne farve rigtig fint, tænker jeg. Så den er klar til at blive givet til ham. Han er 1 år. Så jeg har strikket, størrelse barn fra Petit Knit. Så er det reklame, fordi jeg har strikket den her fine karuselkrave fra Strikkelade til Levi i noget lækker alpaca uld. Og jeg har jo også lavet en til mig selv sidste år i en sådan en beige-agtig farve i noget Peruvian Highland Wool, og var der også mohair i? Det tror jeg faktisk. Det tror jeg, der var. Men den her, den tog en dag at lave. Det er bare en ret simpel, meget begyndervenlig, nem Halse Disse. Han har haft den på i dag, og den fungerede bare. Jeg har også fået garn til en blå en, som jeg skal lave til ham. Så den skal jeg også lige have af pindene, eller starte på den og have pindene. Gerne samme dag. Jeg tror, den er strikket på en 4 eller 5, så det går mega stærkt. Og man skifter ikke pindstørrelse undervejs. Og den kan strikkes på samme pind, med rundpind 40 cm lang. Den er strikket ned her, så den har en fin afslutning, og der ikke er noget, der sidder og generer. Og så, da den var færdig, der var den meget sådan lille faktisk i halsåbningen. Faktisk sådan, så jeg følte, at jeg havde lidt svært ved at få den over hovedet på ham. Fordi børn har gigahoveder. Men jeg vaskede den, og så blokkede jeg den meget hårdt. Sådan her. Altså blokkede halsåbningen meget hårdt, og så jo passer den fint. Det her rib, det trækker sig jo også sammen, så den sidder tæt om halsen. Men jeg synes ikke, det gør noget, at den ikke sidder sådan helt fuldstændig stramt om halsen. Det synes jeg selv er irriterende, så tænker jeg også, at børn ville synes var lidt irriterende. Men den er i hvert fald færdig i den her smukke, grønne blå. Ej, den er nok ikke blå. Den er grønne farve. Og jeg ved ikke, om mit kamera fanger det helt, men det gør den nok ikke. Men jeg føler, at den her er lidt mere kold i tonen end den her. Og Levi, han er jo brun med mørke øjne, har en blandet hudtone, tror jeg. Hvis man kan sige det om børn, det ved jeg ikke. Men sådan, jeg tror ikke, han er varm i farven, men heller ikke kold, så en varm farve passer fint til ham. Så er jeg blevet færdig med mere. Og den her, den er lidt fjollet. Masse restegarn. Jeg startede med at slå en bund op i 3 tråde. Og så til en firkant, så samlede jeg op hele, altså lukket af. Den er strikket sådan her, ikke? Frem og tilbage og lukket af. Så er jeg samlet op hele vejen rundt. Og så har jeg strikket kanter, eller ikke kanter, så har jeg bare strikket rundt og rundt hertil. Hvad gør jeg så? Jo, så lukkede jeg af og slog nogle masker op. Og så har jeg strikket frem og tilbage her på siderne. Jeg lige gøre sådan her. På siderne har jeg strikket frem og tilbage. Og lukket af selvfølgelig, som du kan se her. Lukket af hele vejen rundt. Så har jeg strikket frem og tilbage her. Taget ind. Strikket frem og tilbage. Og taget ud igen. Og syet på med maskesten i de hvilende masker, der var her.
Kan du se, hvad det er? Altså jeg vil sige, når den er i brug, så er de her kanter lidt mere oppe. Jeg har også hæklet en kant her, og jeg har hæklet rundt her, og jeg har lavet forstærkning her og her med hæklet, fordi at den blev lidt smal. Og det er meningen, at man skal have den over crossbody over, og så skal Nala strikkemarker være i. Fordi at når vi går op og ned af trapperne, vi bor på 4, og jeg også har Levi, så kan jeg ikke også holde hende, og hun er lige fyldt 11 år, hun har fødselsdag. Og det her, det var hendes gave. Det var faktisk derfor, jeg lavede den. Det er hendes fødselsdagsgave, og hun blev fejret rigtig fint med flag og lækker mad og det hele. Men hun er jo en gammel dame efterhånden, så hun skal bæres ned ad trapperne. Hun kan godt selv gå op, men ned, der tænker jeg, at det ikke er så godt for skuldrene, hvis man kan kalde det på en hund. Forbenene, forpoterne. Så der vil jeg gerne have, at hun bliver båret ned, så hun kan sidde her. Jeg har lavet en bund indeni i sådan noget lækker blødt stof, hvor at jeg har taget plastiklåg og limet dem sammen. Og så limet det her med en varm limpistol, limet det her på. Og så har jeg limet, jeg har bare taget en limpistol, fordi det gik altså lige lidt hurtigere. Især fordi jeg var lidt i tvivl, om den ville blive god. Så jeg sådan, jeg gider ikke sidde og sy. Det er jo lidt kedeligt for mig. Jeg er ikke sådan, der kan lide så meget sy i hånden. Jeg tog bare en limpistol, og det fungerer fint, og lige limede den fast. Men plastik er jo meget glat, så det var vigtigt, at der lige kom noget stof på, så hun kan sidde fast, eller sådan stå fast, hedder det. Der er lige en snor her, jeg skal have klippet af, kan jeg se. Og den fungerer rigtig godt. Det gør den bare, det må jeg sige. Der er hele tiden strikket i 3 tråde. Når jeg løber op af en garnnøgle, så tog jeg bare en ny garnnøgle. Og der er selvfølgelig lige lidt glimmer i, fordi hun er jo en hund. Og så tror jeg, at jeg sådan tog en mørk hele vejen igennem. Og så sådan, lidt lyserød primært, ikke? Og lilla. Fordi det var det, jeg gerne ville bruge op. Så det er en gave, en fødselsdagsgave til den lille hund, der nu er 11 år, og jeg har haft den i alle 11 år. Nogle kalder den også dronning af Valby, fordi den hund, den har det altså godt. Det må jeg bare sige. Så ja, den er færdig og i brug, og det fungerer bare. Så jeg er i gang med noget mere. Eller, jeg er i gang med noget. Udover den der cardigan, den grå cardigan, så er jeg i gang med 2 andre ting. Kun 2? Det er meget godt gået. Nå, jeg har købt opskriften fra Petit Nit til det der Sophie-skarf. Og jeg vil sige, jeg ville jo godt kunne freestyle det, hvis det var. Jeg ville godt bare kunne lave et halstørklæde med en i-cord-kant, der er smalt, der bliver bredere, og så smalt igen. Men jeg føler sådan, når jeg viser det herinde, så føler jeg sådan, jeg køber opskriften. Så det har jeg gjort, og jeg har fået noget garn af min mor i den her røde, og jeg tænkte, og det er sådan noget, det er godt nok super rustbehandlet med den merino-garn, der er mega blødt, som overhovedet ikke krasser. Og jeg tænkte, hvad skal jeg bruge det til? Jeg kan godt lide farven rød på den her tid af året. Jeg ved ikke, det er som om, at rød altid bare er godt på den her tid af året og til jul. Og jeg synes, den er for rød til at lave en nissehue. Altså hvis det skal være en nissehue, så kunne jeg godt tænke mig den her farve, altså som jeg har på. Sådan lidt mere mørk rød. Så jeg valgte at lave et hesteklæde. Sophie-skarf. Og vi kender det jo alle sammen. Det er jo bare
icord kant, og så bliver den større og større. Så det kunne godt ligne en nissehue. Faktisk. Hvis den, altså, den er selvfølgelig flad, ikke? Men ja. Og jeg tror, at jeg ved ikke helt, om jeg vil strikke det lille eller det store. Det finder jeg lige ud af. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænke mig det store, for jeg tror, jeg har garn nok. Jeg skal lige tjekke i opskriften, om man skal bruge 1 eller 2 nøgler. Men jeg kan jo bare strikke ud, så strikke det til jeg har brugt halvdelen, og så strikke det ind igen. Kan du følge mig? Jeg vil strikke ud til jeg har brugt halvdelen af garnet, og så strikke ind. Så har jeg jo brugt det hele. Og så er det den størrelse, det ligesom skal være. Jeg tror, at det vokser ret meget, når jeg vasker det, fordi det jo er i brilleret. Men det er et meget hyggeligt projekt. Jeg har sådan en maskemarkør i, som markerer, hvornår jeg skal tage ud. Eller hvornår jeg sidst har taget ud, så jeg ved, hvornår jeg skal tage ud igen. Ja. Så i går, der gik jeg i garnskuffen, og jeg fandt noget garn, som jeg har haft liggende på lager i 100 år. Og det er noget, jeg er ret sikker på, det er Sandnes Sunday i farven Kit. Jeg ved, farven hedder Kit. Og så et nøgle med til, eller i samme kvalitet som det her røde garn, havde jeg også fået bare i brun. Altså sådan noget merino garn. Og så slog jeg op til en porcelænssweater af Lene Holme Samsø. Og jeg tror ikke, jeg har strikket nogen opskrifter fra Lene Holme Samsø før. L.E. Knits, tror jeg, hun hedder. Eller det gør hun. Og jeg slår op til en porcelænssweater i størrelse 2 år til Levi. Den er strikket på en pind 3. Noget helt andet, ikke? De her pinde, som jo er ret smart, at man kan skifte tipperne ud. Jeg har fundet ud af, at jeg skal ikke have flere af dem. Fordi de irriterer mig. Jeg føler, at jeg bruger så lang tid på at hitte skruben på. Og jeg ved godt, man kan spænde dem og sådan noget, men det føler jeg også, jeg gør. Men de bliver bare helt sådan skruet af på den måde, jeg strikker på. Så fra nu af kører jeg kun rundpinde med vejer på, som ikke kan skiftes ud. Fordi jeg føler, at det er mere sikkert, at jeg skal ikke bruge så lang tid på hele tiden og sådan sørge for, at de er spændt. Det var en anden historie. Ja, jeg er nået så langt her, og jeg kan ikke stoppe, når jeg først går i gang med at lave mønster. Det er bare så mega nice. Og jeg har valgt den her brun. Jeg stod lidt mellem. Jeg havde både en brun, og jeg havde mange farver at vælge imellem. For jeg har rigtig meget garn. Men jeg stod og skulle vælge mellem en brun eller en orange. Men så jeg, brun, den er mest safe. Og hvis jeg laver en mere, så laver jeg en orange. Men hvis jeg laver en mere, så tror jeg lige, at jeg laver om i opskriften, sådan så jeg skal klippe, altså sy og klippe. Fordi den er strikket frem og tilbage. Og det tager tid, når det er flere farver. Og hvis man kigger herom, det her det er starten. Der kan du se, at jeg havde rigtig svært ved at finde strikkefastheden, når jeg strikkede vrang. Altså på vrangsiden. Men så begyndte jeg at kunne sådan snu garnet om sig selv nogle flere gange, og så er det egentlig blevet fint nok. Jeg tror bare, at der var lidt for langt imellem her, at jeg snudede garnet om sig selv. Men nu efter, at jeg har lavet alligevel en hel mønsterrapport, det her det er en hel mønsterrapport, nu skal der bare strikkes hvidt, eller i bundfarven igen, så vil jeg sige, at jeg har fundet ud af, og nu siger jeg det, jeg kan bedst lide at strikke flerfarve på vrangsiden i forhold til på retsiden. Og det er fordi, at jeg strikker vrang. Når jeg strikker frem og tilbage på sådan her, så strikker jeg faktisk drejet vrang på min metode. Og så på retsiden strikker jeg drejet ret.
Og det lyder måske mega besværligt, men jeg synes, det er meget nemmere. Og derfor, den måde jeg gør det på, jeg skal prøve at se, om jeg kan vise det på et tidspunkt, hvis du har lyst til at se det selvfølgelig. Der kan jeg meget bedre styre flotteringerne, hedder det. Altså de her, der er på vrangsiden. Hvis der skal strikkes nogle masker med bundfarven, og der er langt imellem, at der skal strikkes med kontrastfarven, så kommer der de her flotteringer. Og jeg er blevet meget bedre til at styre fastheden på dem på vrangsiden, end jeg er på retsiden. Det er som om, at det bare kører på vrangsiden. Og på retsiden, der skal jeg virkelig bruge lang tid på sådan at strække garnet, altså sådan strække mine masker, så jeg er sikker på, at de her flotteringer er lange nok. Nogle gange bliver de lidt for lange. Nogle gange bliver de faktisk så lange, at jeg bliver nødt til at trække det igennem hele rækken, for at trække det ud. Der var alt for meget, så når jeg lige er færdig, så skal jeg lige sy det her ind, sådan så at der ikke lige pludselig opstår et hul midt i mit strik. Men jeg synes faktisk, at det er blevet ret pænt, og jeg glæder mig faktisk til lige at få vasket det, for at se, at det lægger sig endnu pænere. Og på retsiden, der har jeg kontrastfarven, altså den brune, bagerst på mine fingre, og på vrangsiden, der har jeg den brune forrest på mine fingre. Men ja, jeg synes bare, at det kører meget bedre på vrangsiden for mig. Ja. Men nu skal jeg jo bare strikke med bundfarven. Og så tror jeg faktisk, at ærmegabet er færdigt. Og så skal jeg vel samle op til noget skulder, tror jeg. Jeg har ikke lige læst hele opskriften igennem, det gider jeg ikke. Jeg går bare i gang. Jeg læser en linje ad gangen, og så tager jeg en maske ad gangen. Det er sådan, jeg opererer. Det er mega sjældent, at jeg lige læser hele opskriften igennem, selvom at jeg godt kunne tænke mig, at jeg havde gjort det den her gang. Fordi hvis jeg havde gjort det, så tror jeg havde sagt til mig selv, jeg slår lige det hele sammen, og strikker nogle masker til syning i ærmegabet og klipper op. Fordi det kan godt være, at jeg godt kan lide det på vrangsiden og strikke vrang, men det der med hele tiden at skulle skifte mellem ret og vrang, det tager bare længere tid, end at skulle strikke rundt. Altså det gør det bare, selvom jeg godt kan lide at strikke flere farver på vrangsiden. Giver det overhovedet mening? Det er i hvert fald sådan, jeg har det. Den er strikket på pind 3, så det er super. Det tager 100 år. Nej, jeg kan godt lide at strikke på pind 3. Det ligger meget godt i hænderne. Og ja. Når jeg så er færdig med den, og jeg er færdig med min Kaku cardigan, så kunne jeg virkelig godt tænke mig at strikke en porcelænsvætter til mig selv. Og det er bare sådan med strik, det er, at for mig, det er, at så har jeg nogle idéer til, hvad jeg skal strikke næste gang, men så kommer der lige ned op på Instagram, eller jeg bliver inspireret af nogle andre strikkepodcaster, og så nej, det er det, jeg skal lave først. Ja, men lige nu er min idé, at jeg også skal lave en til mig selv, i orange, tror jeg, eller rød, i kontrastfarven. Og så kan vi matche. Men jeg har også så meget. Jeg kunne godt tænke mig at strikke et par små strømper til Levi i uld, fordi det begynder at blive koldt. Og det er sådan lige nu herhjemme ved os, at der er asbestudslip op på loftet. Så det er super. Så de kan ikke tænde for varmen. Så er hamrende koldt inde i vores lejlighed. Så vi er pakket godt ind i uld, og vi har sådan nogle varmedunke og til om aftenen, fordi det bare er så koldt. Lige nu har jeg strømper på, og så har jeg uldstrømper udenpå, og det plejer jeg normalt ikke. Undertrøjer, uldtrøjer, lige før lange underbukser. Ej, det har vi voksne ikke, men det har Levi i den grad. Og han sover også i uldundertøj og strikket heldragt i uld,
Og så kunne jeg nemlig godt tænke mig et par uldsokker, som han kan sove med, som ikke sidder og strammer. For jeg føler, at almindelige sokker, de strammer. Og det synes jeg selv er ubehageligt at sove med om natten, så jeg tænker, at det må han også synes er ubehageligt at sove med om natten. Så det gad jeg i hvert fald godt lige at lave. Men lige det tager jo alligevel noget tid, når man også strikker på andre ting. Så kunne jeg godt tænke mig at lave en balaclava til mig selv, som er stor. Ikke sådan en, du ved, hvad hedder sådan noget, elefanthue, som sidder helt tæt, som på et barn. Nej, altså det skal være sådan en, der går sådan cirka hertil, tænker jeg, rundt. Og så skal der være sådan vid til halsen, føler jeg. Og så skal den sådan kunne gå op over som en hætte, som en almindelig hættetrøje. Ikke sådan en, der sidder helt stramt, men sådan en almindelig hættetrøje, som jeg så kan tage ned og bruge som halsterklæde. Men når det er så en gang imellem, jeg er udenfor, det en gang imellem blæser, så min øre ret sarte, så i stedet for at skulle finde en hue frem og sådan noget, så kunne jeg godt tænke mig, at jeg bare lige kunne gøre sådan her, eller sådan have det lidt over hovedet. Så sådan en kunne jeg godt tænke mig at lave. Opskrift skal jeg lige finde, fordi jeg har det inde i hovedet, men jeg håber, der er en, der har lavet en opskrift med det, fordi jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre. Og den skal ikke være strikket i rib, den skal være strikket i glat strik. Og så kunne jeg godt tænke mig at lave nogle flere tørklæder, fordi at den skal nemlig, den her balaclava, skal nemlig være sådan åben, som jeg sagde, så jeg skal have et lille halsklæde indenunder, eller en halsedisse indenunder, meget gerne et halsklæde faktisk. Fordi den skal fungere lidt som halsedisse. Så vil jeg gerne lave et par handsker mere handsker, ikke mere, fordi jeg kunne godt tænke mig et par handsker i flerfarvestrik til mig selv. Og så kunne jeg godt tænke mig at lave nogle flere huer til mig selv. Jeg har nemlig masser af garn, jeg tiltænker huer. Og så kunne jeg godt tænke mig at lave en nissehue til Levi. Så har jeg fået request fra min mand på at lave en sweater til ham og nogle sokker. Og jeg har sagt, at strømperne vil jeg virkelig gerne, men det er som om jeg aldrig rigtig har fået dem startet. Det burde jeg virkelig. Så jeg har bare så meget, jeg rigtig godt kunne tænke mig. Jeg kunne også godt tænke mig at lave en sweater mere til strikkemakker. Hun har blandt andet den her, som er lavet i Drops R. Vender lige på vangen, fordi hun har lige haft den på. Men det er bare et must for sådan en lille hund at have noget varmt på. Og jeg kunne godt tænke mig at strikke den i rib, så den sidder sådan helt tæt til hende. Det kunne jeg godt tænke mig. Så strikkelisten er bare mega lang. Jeg kunne også godt tænke mig at lave nogle flere gaver til mine veninders børn. Det her, det er altid en sikker vinder, føler jeg. Tænker, at alle kan bruge sådan en her, især i størrelse barn, fordi der kan de virkelig bruge den i mange år. Og så ser den jo bare smart ud. Jeg kunne også godt tænke mig at strikke en undertrøje til mig selv i uld. For ja, det savner jeg virkelig. En, der sidder helt tæt, som er lang. Så du kan godt høre, at jeg har mangel på strikketid. Men ja, det er fedt at have så meget, man har lyst til. Det sætter også gang i produktionen, kan man sige, når der er mange ting, man godt kunne tænke sig at strikke. Men det var alt fra mig i dag, som altid en lang snak. Og jeg håber, at du har nyt at se med. Jeg håber, at du får strikket lige det, du godt kunne tænke dig, og du føler dig inspireret, og at du kommer ud i det gode efterårsvejr og nyder at bruge alt dit strik. Det gør jeg i hvert fald. Ha' det rigtig dejligt, til vi ses igen, og tusind tak, fordi at du ser med endnu en gang, eller hvis du ser med for første gang, så skal du vide, at jeg har mange videoer liggende. Måske 2 eller 3 år har jeg været i gang med at podcaste. Igen lige nu, der har jeg lige valgt, at jeg ikke har styr på noget i forhold til det at strikke. Jeg er bare sådan, jeg optager, jeg strikker, jeg lever mit liv uden at holde styr på for meget. Lige med det, der er nok at holde styr på og strukturere sådan noget ellers i hverdagen. Men der ligger i hvert fald en masse videoer, som du kan se, hvis du har lyst.
Hvis du har lyst til at skrive til mig, så gør det meget gerne i kommentarfeltet eller inde på min Instagram, Kreanit, hvor du altid kan komme i kontakt med mig. Herinde på YouTube, der er det ikke altid lige sikkert, at jeg ser din kommentar, før der er gået nogle uger. Jeg vil ønske, at jeg skulle sige dage, men jeg tror faktisk, det er uger. Men på Instagram kan du altid komme i kontakt med mig. Ha' det godt, til vi ses igen, og ja, vi ses. Hej!